det her indslag og sponsoreret et dansk spil? Ja, vi er meget skuffet efter kampen. Synes vi spiller faktisk en rigtig god kamp. Specielt i anden halvleg spiller vi rigtig godt. Ja, mega frustrerende at stå her efter kampen og få 0 point og sige, at man har spillet pisse godt. Vi spiller på et rigtig svært sted. OB har et kanonhold og har været et af de bedste hold i Danmark de sidste par år. Så at gå herop og tage kontrollen fuldstændig, som vi gjorde i dag, det er rigtig stærkt. Har vi så ikke fået noget med herfra, det er møghamrende ærgerligt. Men hvad er det for nogle ting, der fungerer godt? Altså, hvad er det for nogle redskaber, I bruger i anden halvleg, der gør, at vi sidder så godt på det? Jamen specielt i vores presspil. Presspil og pasningsspil er vi rigtig stærke. Hvis vi tager bolden højt op på banen, jamen, så er der et lynhurtigt genpres, og OB har ingen tid på bolden. Og vi vinder den lynhurtigt op foran, og det gør, at vi kan skabe chancer. Så ja, et rigtig godt presspil og kanonpasningsspil i anden halvleg. Det var rigtig godt i dag.